Jeg er Kallemand 812, og vi er kommet til del 3 af den her, hvordan man sætter sin egen Minecraft server op. Den her gang, der skal vi kigge videre på Essentials, og herunder det, der hedder Group Manager, som er det, der styrer permissions i spillet. Øhm, til dem der først ser øh, den her lille videoserie nu, så øh, hvis man vil se hvordan man sætter selve bucket serveren op skal man se del 1 Og hvis man vil se hvordan man installerer essentials og lige sætter det op hvordan config filen der virker så skal man se del 2 Og det her det er så tredje del hvor vi kigger nærmere på group manager det vil sige, at jeg springer altså installationen af Essentials over. Der går ud fra, at man har det installeret allerede, og hvis man tvivler om det, så kigger man på den forrige video. Der er noteringer op i toppen af videoen. I hvert fald. Øh... Vi har fået installeret Group Manager, vi kan gå ud og kigge på vores server. Det er den her testserver, vi har sat op, hvor det hele er installeret på. Og vi har plugin-mappen her, og under har vi Group Manager-mappen liggende. Hvis I mangler Group Manager-mappen, så er det fordi I ikke har startet serveren endnu. Man skal selvfølgelig lige køre serveren, så den lige installerer alle mapper og filer osv. Så snart man så har gjort det, så laver den de her filer. Og det er dem, vi skal kigge nærmere på i dag. Allerførst så er der selve config filen her. Det vil sige, lige når man er kommet ind i Group Manager-mappen, så er der en, en fil, der hedder config. Og hvis vi prøver at åbne den en gang. Øhm, igen her. Jeg bruger Notepad hvis der er nogen, der er i tvivl om, om det her. Så kan I se allerførste del, også, der viser faktisk hvordan man installerer det, eller i hvert fald kort, hvor man finder det. Og der skulle også gerne være et link i beskrivelsen til den her video, hvor man kan hente Notepads, Notepad++. Uh, smarten ved det her er den farver så man kan meget tydeligt se forskel på de grønne tekster her, som er noter til uh, information til, til dig som bruger, hvorimod de er blå her og med sorte ting, uh, sort skrift, det er det, som man rent faktisk skal tage stilling til selve uh, kontakten, når man kan slå den til eller fra her. Øhm, jamen ja øh, den kommer vi ikke til at gå. Jo det gør vi. Der er faktisk ikke så mange ting. Vi går godt gå den næsten 100% igennem i hvert fald. Til at starte med lige her så kan man sætte op om øh, hvis man er op på serveren og man så automatisk skal have fuld adgang til group manager. Det står den som standard til at det skal man. Og det synes jeg også er helt fint. Det kan man så slå fra, så altså, hvis man bruger op til noget andet, kan man i princippet fjerne rettighederne for group manager, så skal man så tildele rettighederne specifikt i group manager bagefter. Øhm det kommer vi ikke så meget nærmere ind på. Jeg synes, for de fleste velkommen vil det være smartest at lade den her være. Sådan så, at I skal selvfølgelig være opmærksom på, at når I opper folk, når de står i jeres opsfil, så kan de altså også gøre rigtig mange ting på serveren. Det kan de alligevel, for der er rigtig mange plugins, hvor man ikke kan bestemme det her og ikke kan slå derfra. Så det giver ikke rigtig mening. Men mindre man virkelig har en eller anden ekspertopsætning, så kan det godt være, at det er relevant at skulle ændre på. Så er der de to andre her springer vi over, de er virkelig ikke relevante for særlig mange, her er der hvor tit den skal gemme data, hvis man har problemer med serveren går rigtig tit ned, og man ruder meget af de her filer, så kan man selvfølgelig ændre det her, men ellers så tror jeg ikke at det er så vigtigt. Den gemmer også noget backup af de ting den laver, og der gemmer den 24 timer backup, det er måske en meget god idé, det kan man sætte op og ned som det passer ind. Så er der hvad den skal logge, der kan man skrive de forskellige ting her Hvad, hvad den skal logge, om den skal logge alt eller om den skal logge forskellige ting og så er Det kan man også selv prøve at rode lidt med Den der er vigtig herinde, det er den der kommer her i bunden Det den fortæller, det er at normalt når man kører en server Hvis vi forestiller os den her server som, som vi har startet op her Hvis vi lige går tilbage og kigger på serveren Så er der jo lavet en mappe der hedder World, som er vores normale hovedverden Samtidig er der jo netter på, så det vil sige, at world underscore nether er også oprettet. Og til sidst, efter de her 1.0, 1, så er der også kommet de end med, og den genererer den også automatisk. Det er faktisk tre verdener, og for at kunne styre de tre verdener, og hvordan de skal hænge sammen med permission, så kan man sætte det for særskilt op herinde, hvis man ønsker det. Samtidig er der nok mange af jer, som også godt kunne tænke jer at have flere verdener på jeres server. Jeg har allerede lavet en, en, en guide til det, der hedder Multiverse 2, hvor man kan sætte flere verdener op. Det er altså en smule komplekst at gå i gang med, så for mange af jer, hvor det her stadigvæk er i nybegynderfasen, så vil jeg ikke anbefale jer at kaste jer ud med det. Men det er altså herinde, som er ret vigtigt, hvis man vil have forskellige permissions på de forskellige verdener. Eller i hvert fald sørge for, at det er de samme permissions, der gælder på alle verdener. Pointen med det her er, at man kan lave nogle grupperinger. Den gør faktisk det håber ikke, det bliver for rodet, den her snak. Men hvis vi går ind i plugin igen under Group Manager, så snart I starter serveren op, så vil den gå ind og undersøge, hvad for nogle verdener, der ligger på verden. Og hvis man så går ind under World, så har den allerede genereret. Åh, oh, ja, det har den så faktisk ikke engang. Den har genereret den, der hedder World. Øhm, og det er nok fordi, den ligger her. Den har lavet en mappe, der hedder World, som er gruppen her. Det har de ændret lidt på, kan jeg se, vil jeg tro men i hvert fald ender du med at have, hvis du, hvis du, bare, hvis du kører multiverse og opretter en ny verden, så vil der komme en ny verden herinde, som har et helt særskilt af permissions. Det vil sige, at hvis du står i den normale verden, og lige pludselig hopper over via en portal til den her nye verden, så har du lige pludselig ikke permissions til noget som helst, medmindre du går ind og sætter det særskilt op. Det er selvfølgelig også fint nok. Problemet er, hvis man har en stor server kørende, og man fx får nye medlemmer ind hele tiden, så vil man strengt taget skulle gå ind og adde dem til for eksempel i på hver enkelt map, man har kørende. Og det er ret besværligt og tager en masse tid. Det vil være rigtig omsåndst. Så derfor kan man gruppere de her verdener, sådan, så man kun skal gøre det et sted, så retter den det alle steder. Og, der er, og det er de samme permissions, der gælder på alle de verdener, man har. Sådan som det fungerer, det er, at den grupperer det. Her har jeg en gruppe, der hedder World. Eller det passer ikke. Jeg har en verden, der hedder World og... Under den har jeg nogle mirrors, det vil sige nogle øh, børn, som hører ind under øh, World-gruppen. Det vil sige, at de permissions og users, der ligger under World-mappen, det er hvor vi, vores normale verden, de skal også ligge på samme måde under World Nether og den, der hedder World The end. Det giver jo rigtig god mening, sådan at man ikke har forskellige permissions i de her verdener. Lad os nu sige, at vi havde Multiverse installeret på serveren, og vi skulle oprette en ny verden, og vi gerne vil have, at den skulle have helt de samme bruger og rettigheder som de andre verdener så tilføjer man den simpelthen bare. så hvis vi lavede et survival map der hedder survival. det kan jeg så ikke stave til. Kan I tydeligvis se? så skriver man bare tilføjer verden her. Og derudover så angiver man om den skal have både altså om den skal dele både users, altså brugerne og og grupperne som er underforstået permissions. Man kan godt, og det er rigtig smart, det er en ny funktion, der er kommet i Group Manager, man kan godt sørge for, at den ikke deler det hele, og det kan jeg også godt forklare, hvorfor det er smart. Men i det her tilfælde, hvis nu bare skulle sætte det op, så vil jeg sige, at den, den her skal både dele users, og den skal dele groups. Lad os nu sige, at, at vi har en, et, et, et map, som som ikke alle har adgang til, eller i hvert fald hvor vi gerne vil have, at brugerne har andre rettigheder lige her, end de måske ellers har. Permissions kan man jo sætte op både på gruppeniveau og på brugerniveau. Det vil sige, at man kan have en gruppe, man kan tilhøre den gruppe, der hedder Billeder, og de har en nogle rettigheder, men samtidig kan man også sige, at jeg lige ham er person, han er min gode kammerat, han er Bilder men jeg giver ham også lige permissions til at bruge World Edit eller et eller andet. Så kan man altså tilføje, den her permission direkte på brugeren. Og der kan man altså også gå ind og skælne mellem så her, om den skal have alle brugerrettighederne med, eller om den kun skal have grupperettighederne med over. Så jeg kunne godt vælge at fjerne grupperne her, så vil den kun have userrettighederne med over på survival. Så skal man altså stadigvæk lave separat grupperettighederne på det map her. Som udgangspunkt vil jeg sige, så normalt så vil man nok gøre begge dele, men og jeg ved også, det her er nok en smule avanceret for mange af med. men jeg synes, det skal forklares, for jeg har fået mange spørgsmål omkring det og hvordan man kører med flere verdener, og hvordan man styrer permissions. Og rigtig meget af det her med at køre flere verdener, det drejer sig om permissions, fordi det, det er ikke alle plugins, der fungerer, øh, sådan øh, super glidende med alle, med masse verdener, og der bliver man nødt til at styre det med permissions i stedet for. Øh, det kan være, at vi kommer lidt tilbage til det senere, hvis der er noget, der lige sådan springer i øjnene om, hvordan man sætter det op. Øh, og ellers så øh, må vi... Jeg ved ikke, om vi måske skulle tage sådan en avanceret omgang senere hen, eller hvad. Det, øh, det må vi vende tilbage til. Men i hvert fald, nu sletter vi lige det her igen, for det skal ikke stå der. Øhm, lige nu står det rigtigt nok, at World Nether og World End deler alle rettigheder. Så den råder vi ikke ved at med. Det var egentlig bare for at vise den. Og så går vi lige tilbage igen. Vi har kigget på config-filen. Øhm, så igen en lidt ny feature, der er kommet i Group Manager. Det er, at den faktisk allerede har lavet et forslag til det, kan man kalde, hvordan de her permissions skal se ud. Det var der også før, men nu har man lavet dem som sådan en helt standardgrupper. Den, der hedder Global Groups herinde, Ja, man, kan, man kan også selv bruge den, den er, den er sådan set smart nok. Ideen med den her er, at netop i stedet for, at hvis man nu har, øh, øh, som blogs for eksempel, de kan have, at vi har otte forskellige verdener og syv forskellige verdener, øh, og det er ikke alle verdener, der kører med samme permissions, men vi kunne godt vælge at sige, at vi vil faktisk gerne have nogle permissions, der dækker globalt set, og så bruger vi bare dem. Og der kan man altså godt gå ind her og redigere også her og sige, jamen øh, der er allerede lavet en, øh, en global gruppe her, der hedder default, den har de her rettigheder, der står her, der er en global gruppe, der hedder Bilder. Den har de her rettigheder her. Og, øh, og så videre. Og der er lavet en masse forskellige rettigheder, alt efter at man kører. Der er både noget, altså de normale rang, som plejer at være i Essentials, som hedder Default, Bilder, Moderator og Admin og Owner, øh, tror jeg også er der. Og så ellers øh, har de også lavet noget Bucket permission, noget Towny permission. Hvis man bruger Towny, så tror jeg, det er sat op, sådan, så at man allerede her kan... ikke behøver at sætte sig frygtelig meget op selv. Og vi kommer nok også til at bruge dem en lille smule, eller i hvert fald til som inspiration, fordi at øh, der er rigtig mange permissions i Essentials, og øh, det vil være dumt andet end lige at låne nogle af dem her, der er herinde, for der har de allerede taget stilling til mange tingene. Men vi kan lige prøve at vende tilbage til den, når vi kommer i gang med selve permission-delen. Øhm, herefter, så er der jo både den her backup-fil, der ligger bag og det er ikke så relevant, og, og herinde under Worlds, der ligger egentlig selve det, vi skal beskæftige os lidt mere med. Lige nu har vi kun den ene verden, der hedder World, så hvis vi går ind under den, så har vi så igen en map, der hedder Groups og en map, der hedder Users. Og vi starter lige med Users, det er den, der er absolut mest overskuelig, i hvert fald her i starten. Inden I starter serveren op og logger ind og stiller en masse spørgsmål om, hvorfor I ikke kan noget som helst på serveren, så skal I altså kigge igennem det her igennem rimelig grundigt. For det er vigtigt, at I tilføjer jer selv som admin-ejer et eller andet, hvad I nu har lyst til i de her permissions, for ellers har I ikke rettighed til særlig meget i Essentials så er det kun vi I sige op, at man har rettighed til nogle af tingene. Vi går altså ind i userfilen, og her i userfilen, der er allerede tilføjet tre brugere, og de her tre brugere, det er nogle af dem, som har været med, så vidt jeg ved, til at lave group manager, og så har de bare tilføjet sig selv. Det skal de selvfølgelig ikke, de har ikke noget at gøre, de kommer nok næppe heller ind på jeres server, men stadigvæk, det er bare for nogle eksempler på, hvordan det kan se ud. Der er tre brugere her, en der hedder Snow Leo, en der hedder K. Hobbits, og en der hedder Edgar. Og nedenunder står der, øh, hvad for en undergruppe, permission og gruppe, de hører til. I princippet, så det eneste, I skal herinde, det er til at starte med at tilføje jeres navn, resten det kan I gøre in-game. Så det vil sige, det er vigtigt, at I går ind og tilføjer jer selv herinde og giver den rigtige rang. Så det vil sige her, hvis jeg nu snetter ham her, Snow Leo, og skriver mit eget brugernavn, det er jo Vinci. Og, øh, og jeg gider ikke kun være builder. Jeg vil gerne være owner. Og jeg ved, der er en rang, der hedder owner. Den vender vi lige tilbage til. Så jeg skriver, at jeg er owner. Det vil sige, at owneren har alle rettigheder i, i Group Manager og i uh, Essentials. Så det er vigtigt, at I giver jer den rettighed. Det her de nemlig ændrede lidt tidligere. Var admin den, den øverste rang. Og hvis man så skrev admin, jamen så vil man have alle rettigheder. Men hvis man skriver admin nu, så har man faktisk ikke alle rettigheder. Så det er en god ting at bruge owner-rangen. For den, den sørger for, at I får alle rettigheder. Så husk lige det, inden I stiller spørgsmål om, nu har I sat jer selv til admin, hvorfor har I ikke rettighed til det hele? Det er altså fordi, I ikke har sat jer til owner i stedet for. Hvis I lige har et par co-admins, eller nogle andre, I vil, op, I vil adde med det samme, kan I selvfølgelig gøre det, men ellers så er der ikke nogen grund til at have mere stående i filen her. Den tilføjer selv users, så snart at de bliver tilføjet i, i, i det endgame. Så hvis vi gemmer den her nu, så er den fikset. Og så går vi ind i groups, og det er jo egentlig den, der er den centrale fil i hele det her. Øhm, til at starte med så står der de forskellige grupper her står der hvad det bare den definerer her kommer alle grupperne og der har vi en gruppe der hedder default vi har en gruppe der hedder billeder vi har en gruppe der hedder moderator vi har en gruppe der hedder admin og vi har en gruppe der hedder owner og herunder er der så en masse forskellige indstillinger i skal huske den måde i kan se filen her det er jo så hvor meget de er indrykket altså at det der er rykket helt, eller det der slet ikke er rykket ind, det er bare overskriften på det hele. Men så kommer der nogen, som kun har rykket de her, det må så være to ind. det er også igen nogle hovedpunkter, som er titlerne på grupperne. Og derinde kommer der så nogle punkter igen. Det vil sige, at hele det her, det er hvad der hører til default-gruppen. Alt det her, det er hvad der hører til billedergruppen Alt det her her, det er hvad der hører til moderatorgruppen. Og her er der admin-gruppen, og her er der owner-gruppen. Hvis vi nu starter med at kigge på, hvordan det her så er bygget op, så kan man se her, at øh, hvis vi tager default her, der lige nede er der også en, der hedder default, og det er ikke navnet på gruppen. Det betyder, om øh, første gang en spiller logger ind på jeres server, så kan man vælge, hvad for en af de her grupper, de som standard skal blive smidt i. Og der er det typisk default, den står til. Øh, det kan I jo ændre, hvis I ikke gider at have default-gruppen. Default-gruppen har som udgangspunkt ikke adgang til særlig meget. De har for eksempel ikke byggeadgang det kan I se hernede, hvor der står build, der står false, det vil sige, at de kan ikke bygge. Så når de kommer ind på serveren, så kan de gå rundt og kigge, men hvis de prøver at ødelægge nogle blokke eller gøre et eller andet på serveren, så får de at vide, at du har ikke rettigheder til noget som helst. Den er meget god at have, og så kan man sige, så skal de lige snakke med en admin eller sige hej, og man skal måske lige fortælle dem reglerne. Og når så at de er med på det, så kan man promote dem eller frem, få frem dem til en eller anden rang, man så gerne vil have, de skal have. Og derefter har de så byggerettigheder. Hvis du af en eller anden årsag gerne vil have, at, øh, at default for eksempel skal kunne bygge, jamen så kan du bare ændre det her false til at sige true i stedet for, så kan de bygge. Øh, alle de andre rang ud over den her default kan som standard øh, bygge. Det er kun default, der er sat til at blive blokeret på at bygge. Øh, og jeg vil sige, at ja, I kan være, at I slet ikke vil bruge default-rang. Det kan være, at I gerne vil have så lidt bøvl som muligt, at folk med det samme bare skal blive builder. Det kan være, at du har en server, du aldrig ender besøg, og du gerne vil have den køre sig selv. Så kan du i princippet godt sige, at de skal bare starte med at blive builder. Du kan selvfølgelig også ændre titlen på alle de her grupper, så de ikke behøver at hedde builder og moderator. Hvis du gerne vil have, at de skal hedde noget andet, så kalder du dem bare det. For eksempel default kunne hedde øh, en besøg eller gæst eller et eller andet. Det eneste, du skal være opmærksom på, det er, at du må ikke bruge danske tegn herinde. Du må ikke bruge A, Ø, Å eller specieltegn af en eller anden art, så du kan ikke skrive dollartegn eller sådan et eller andet i selve navnet. Det er vigtigt at huske på. Hvis du skriver et A, Ø, -A, nogen som helst steder i Group Manager opsætningen eller i Essentials for den sags skyld, så, kan jeres, så virker det slet ikke, så, øh, så kan ikke finde ud af at læse det, og så får du en masse fejl på serveren. Så undgå EEO, det vil sige, gæst kan man altså ikke skrive. Du kan selvfølgelig skrive det med AE, eller øh, det må så være EA, undskyld. Eller du kan skrive det med bare, øh, jeg ved ikke, det der, jeg, for eksempel mig selv, der bruger jeg visit i stedet for, eller visit på dansk, øh, fordi man ikke kan skrive A. Så synes jeg, det ser lidt dumt ud, så, så hedder den så visit i stedet for og på samme måde billeder der kan man selvfølgelig godt skrive bygger for der er ikke nogen danske tegn i og så videre og så videre udover at øh, om den skal være default eller ej du kan selvfølgelig kun have en til at være default du kan ikke sætte to rang til at være default det vil den også klage over så der er selvfølgelig kun en rang der kan være default derudover så er der nogle øh, permissions og det er selvfølgelig dem som egentlig er hovedemnet øh, i hele det her her kan du skrive alle de permissions som øh, den her gruppe skal have og hvis vi lige kort kigger, hvis vi går tilbage til Essentials, øh, hvad hedder det, linket her, øh, hvor Essentials, vi kan hente den inde på Buckets hjemmeside, der har de jo nogle links hernede til noget Command Permission og noget Command References, og den kommer du helt sikkert til at bruge, når du skal sidde og rode med det her. Så jeg skal nok selvfølgelig nok smide et link til siden, men, men øh, gå derind og kig. Hvis vi kigger på den første, den der bare hedder Command Reference, den viste jeg også sidste gang, der er simpelthen en lang liste over alle permissions. Og den er rigtig lang, og det er derfor, at det kan tage lidt tid. Hvis man virkelig vil gøre det her grundigt, så skal man i princippet kigge hver enkelt øh, rettighed igennem og sige, hvem skal have den her rettighed, hvem skal kunne, øh, for eksempel den allerførste, der, er Big Tree, hvem, hvem skal kunne spawne et stort træ ved kommandoer. Skal en gæst have lov til det, skal en admin have lov til det, eller hvem skal have lov til det. Og så sætter man den så det rigtige sted. Og det skal man faktisk gøre med alle kommandoer. Hvis I vil have en forklaring, for eksempel den her big tree, her inde på den her side, hvor permissionsene er listet ret overskueligt op, der står desværre ikke, hvad de gør. Så hvis I kigger på det andet, den der hedder command reference link, hed den ikke det? Den der hedder command permissions, det er den, der bare lister det hele op i en stor pærevælling. Den der hedder command reference, der står altså en lille smule beskrivelse af, det er den jeg har her. Der vil I kunne se her, at øh, der er et big tree her, og der står her en lille beskrivelse af, at den spawner et stort træ og der står også, at man, hvordan man bruger kommandoen. Man kan bruge kommandoen, og så kan man efterfølgende skrive Tree og Redwood. Man kan endda trykke på plusset her, så er der yderligere øh, instruktioner om, hvad for en, igen, en permission node man skal bruge, og lidt forskelligt. Øh, der står her, at den spawner den, det her tre, to bloks to blocks foran dig selv. Så kan man altså få en forklaring på mange af de her. Den er rigtig god også at bruge, men hvis man har nogen, der styr på kommandoerne, så er den her lidt mere overskuelig. Så i princippet, så kan man gå ind og tage den her og sige den her det her det er jo selve permission så hvis vi tager den og kopierer den og går over i filen her og siger de gruppen her den skal de have adgang til man skal huske at sætte den her bindestreg først og så skriver man eller, eller øh, så skriver man permission øh, lige herover hvorfor der er den her streg her det ved jeg faktisk ikke jeg vil bare tro det er en fejl øh, så det kan den virker højst sandsynligt slet ikke men den her er korrekt skrevet man skriver en bindestreg, og den skal stå øh, med rigtigt antal øh, mellemrum og alt det her. Det skal I altså huske. Det skal se lige ud, de her filer. Man skriver en bindestreg, et mellemrum, og skriver permission. Så kan man lave en ny. Vi kan give dem rettigheder til os at øh, skulle break et eller andet her. Oh. Og øh, whoop, Så kopierer vi den ind også. Og der skal vi lige huske mellemrummet, kan se. Så kan den her gruppe det her. Øhm... Samtidig er der noget at bemærke. Udover de her permissions, det er dem, I specifikt giver dem permission til at bruge, så er der også en, der hedder inheritance. Og der står her, at den arver rettigheder for den gruppe. Det her det er en gruppe, når der står g foran, der hedder essentials default og bucket default. Og det er faktisk dem, som står i vores globale gruppe. Så hvis vi går tilbage ind i group manager, der er den, der hedder global groups. Og vi kigger på, nu bliver det en lidt smule overskueligt måske de ligger her. Okay, se. Der er den, der hedder Essentials Default. Hvis vi kigger på den, det er den, der ligger her. Det vil sige, at den arver faktisk alt, hvad der står her. Det her, det kan en default allerede. og det er fint nok. Det vil sige, hvis I vil redigere i nogle af de ting, de som standard har, har mulighed for, så kan I gøre to ting. Enten kan I gå ind og redigere i den her, der hedder Global Groups. I kan fjerne og sige, at den her, der hedder List, den skal de ikke have adgang til. Så den væk. Og så kan I selvfølgelig gemme filen. Så vil den ikke ligge her under den her gruppe længere. I kan også gøre det, at I i stedet for at slette hele den her, så arver den slet ikke noget for den her gruppe. Uh, nu arver den kun noget for den her, der så hedder uh, Bucket Default i stedet. Uh, og I kan også slet, at den overhovedet ikke skal arve noget for nogen som helst, hvis det er. Så skriver man det faktisk sådan her, man laver et mellemrum, og så skriver man uh, to af de her uh, firkantede klammer efter hinanden. Så arver den slet ikke noget det er helt op til jer, altså den her global groups er jo, det kan man sige, der har de allerede taget stilling til mange ting, så hvis I bare hvis I ikke gider at bruge alt for meget tid på permissions så behøver I ikke at gøre så meget med group manager andet, I kan faktisk bare gå ind og tilføje jeres navn i userfilen og så køre så har man, så kører man med en group manager, som er lavet til formålet og som som, som, som har alle standardfunktionerne men hvis I for eksempel begynder at installere et plugin, lad os nu sige at jeg har installeret et nyt plugin, som også kræver permissions hvis jeg har installeret man ved jeg, logblock eller, øh, eller multiverse eller et eller andet, så er der lige pludselig en lang liste med permissions. Og de permissions, de ligger jo ikke i de her global groups, så der er det så vigtigt, at man manuelt går ind og tilføjer dem her herinde, som man laver, øh, lad os sige det var multiverse, så hedder så der blandt andet en, der hedder multiverse øh, access portal, hvis de skal have adgang til portalerne eller hvad det må være, så skal de altså også have den her øh, permission. Og det skal man altså ind og rode med, hver enkelt øh, plugin du installerer, og ja, det bliver en lille smule rodet, og det er også derfor, der er mange, der har lidt problemer med det her. Der er rigtig mange, øh, det, det er tit en lille smule langhård at sidde og kigge på permissions, og det er ikke noget, den bare selv kan gøre, så man skal altså selv ind og undersøge meget. Og det, man skal være opmærksom på, det er, når du installerer et nyt plugin, så er der altid inde på pluginets hjemmeside, så er der altid en liste med de her permission notes, som det hedder, hvor du kan se, hvad de forskellige permissions hedder, og hvad de gør. Øhm det kan selvfølgelig være svært for mange af jer måske lige at have styr på det her. Øh, altså, der står rigtig mange kommandoer, og man kan have lidt svært ved at finde ud af, hvad der egentlig gør hvad. Øh, lad os tage en enkelt eksempel, at man gerne vil bruge for eksempel slash i, og så kunne skrive et eller andet item, og så, det, så får man x antal af de her items. Altså, hvis I kender Essentials, så kan man skrive øh, skråstreg i mellemrum, og så kan man skrive stone, så får man 64 stone. Øh, hvis man skal have adgang til den her kommando, så skal man til at starte med at have, have den her permission note, der hedder essential item. Det er bare for, at man overhovedet kan taste det her item. Derudover så kunne man i config-filen sætte op, om det skulle være permission-based eller ej. Hvis det ikke er permission-based, så burde det faktisk være nok. Hvis det er sat op som at være permission-based, så kan man igen sætte op med, hvad for nogle item de enkelte brugere så faktisk skal have lov til at spawne. Så det vil sige, at det er ikke bare nok at give dem den, der hedder item. Man skal også give dem den, der for eksempel hedder essentials her. essentialsitemspawnitem item og så for eksempel 01 for at stone, så kan de spåne sten. Man kunne også bruge den her, og så skriver man bare stone i stedet for. Og på den måde kan man styre, hvad de skal have lov til at spåne. Hvis man bare vil have, give dem lov til at spåne alt, eller der i hvert fald er en gruppe, der skal kunne spåne alt, så skal man give dem den permission her, der hedder essentials.itemspawn.item-all, i stedet for, at man skulle sidde og skrive alle items op med den her. Så ja, det gælder altså lige om at kigge lidt efter. Der er den anden her god, den anden vejledning herover. Hvis vi finder den her med item, øh, så står der faktisk en meget fin vejledning her, øhm, hvordan man kan, Der står at man skal give den her øh, til for bare at bare have adgang til kommandoen, og så står der hvordan man kan bruge de her, hvad de forskellige gør. Øhm, så ja det er, den er meget god at have. Husk at læse her. Og jeg ved godt, hvis man er lidt svær ved engelsk, så kan det selvfølgelig være en lille smule op ad bark. Jeg har ikke mulighed for at sidde og sætte hele jeres permission op, så der er ikke nogen grund til at skrive til mig. Jeg vil meget gerne hjælpe jer med nogle små, korte, konkrete spørgsmål. Men det der med at sige, at jeg har en server, jeg vil gerne have sat den op, kan du ikke lige lave permission-filen? Nej, det kan jeg altså ikke. Det er alt for stort et arbejde, og det har simpelthen ikke tid til. Så der må man altså selv prøve at undersøge lidt. Jeg vil meget gerne hjælpe, hvis det er små spørgsmål, øh, og nogle helt konkrete spørgsmål, som, øh, altså, vi sidder lige og har problemer lige med den her ene permission. Kan du hjælpe med den? Det vil jeg rigtig gerne. Øh, I hvert fald, hvis det er noget, der er sådan, inden for rimelighedens grænser. Øh, hvis vi går tilbage til filen. Her tilføjer man alle de her forskellige permissions. Og her kan man tilføje øh, det her inheritance. Øh, inheritance bruges også nu her, at default det er den, ligesom den første gruppe, gruppe 1, derefter kommer billeder. det vil sige at hernede, billeder den arver automatisk alt det der står i default, det vil sige hvis du, øh, alt hvad en default kan, det kan en bygger også, plus det ekstra du giver den, det skal man være opmærksom på, det kræver man selvfølgelig lige at sætte det her inheritance op, altså arv op, hvis der ikke står default her, så arver den ikke noget for default, så skal du skrive det hele igen under billeder. men det er rigtig godt at sætte den her arv op, så man ikke skal tænke så meget over det, Øhm, så hvis man har sat det op på en af de en af de underliggende grupper, så arver resten af grupperne det også. Øhm, ja. Det næste, der kommer, det er jo mange af jer, der gerne vil have forskellige tags og alt muligt foran jeres navne. Øh, I har set på nogle serverer, når man kommer ind, så står der admin i sådan nogle klammer med en bestemt farve foran admin-navnet. Øh, og det vil I rigtig gerne have. Og det gør man faktisk herinde under prefix. Prefix betyder, at det, der skal stå foran jeres tekst. Øh, I det her tilfælde står der bare en farve. Der har de valgt den, der hedder øh, E-farven. Og der skal vi igen ind under det her Minecraft Color Codes... Øh jeg kan finde det, jeg kan næsten ikke stave lige åbenbart. den er her den viste jeg sidst jeg tror egentlig, jeg glemte at linke den, men det kan jeg gøre nu i hvert fald her står der de forskellige farver og der kan I se at E det betyder en gul farve så det vil sige at hvis vi går tilbage til vores fil her så betyder det at den her når man når man kommer ind som default så skriver man med gul tekst hvis man gerne vil ændre på de her ting, så kan man jo, man kan godt bare sætte en klamme her. man kan for eksempel sige, at der skal stå i en klamme, at de er visit, eller default kunne man måske bare skrive, og slut klamme her. Og det skal stå med gult. Og så kan det godt være, at man siger, at så vil jeg gerne have, at, at selve teksten er en anden farve. Så laver man bare en ny farvekode bagefter. Hvis synes, at den skal være lilla, så hedder den 5. Det er den her purple lilla så betyder det, at default i klammer, det står med gult, og derefter den tekst, der nu står efter, hvad brugeren skriver, hvad hans navn er og så osv., det står med Lilla. Øhm ja, det er egentlig lige til. Øhm så der kan I gå ind og sætte de her tags op, hvis I gerne vil det. Surface, det er hvad der skal være efter det, man skriver, hvis man har en eller anden, en eller anden årsag, gerne vil have, at der skal stå noget bagefter, så kan man så altså også godt sætte det op her helt på samme måde. Øhm jeg ved ikke hvad det skulle være, men det kunne være, at man vil have også et eller andet titel eller noget andet stående der, så kan man gøre det. Der findes nogle koder for, at den også skal skrive for eksempel hvad for en verden man er på osv. Dem kan jeg ikke huske i hovedet, desværre. Men det burde stå ind under Group Manager. Ja, det kan jeg ikke vise nu. Men det, man kan godt sætte verdener verden om også, sådan, så den viser, hvad for verden folk skriver fra, hvis det er relevant. Det kræver selvfølgelig, at man har flere verdener, eller noget andet. Den kan også, jeg tror også, den kan sætte et timestamp på. Den kan have mange forskellige ting. Og men så er vi faktisk ned til den næste gruppe, og her er det jo sådan set det samme, der skal gås igennem igen. man skriver de permission, som billederne skal have. Man husker lige, at den skal arve for den forrige gruppe. og så skal man selvfølgelig tage stilling til, om den skal arve for de her standardgrupper, der er også og derefter kan man sætte prefix op, om de skal kunne bygge sandt eller falsk. Man kan man lige godt sige, at næsten, at det kun er admin, der må bygge derinde, men det bliver nok en lidt kedelig server. det eneste, jeg skal bemærke, det er selvfølgelig lige under admin eller owner gruppen her, der er en permission, der bare hedder wildcard, eller wild, jo, wildcard, tror jeg, det hedder, whatever, sådan en stjerne her. Det betyder, at han har alle permissions. Og det er jo rigtig smart. Det betyder, at lige med owneren, der skal man altså ikke sidde ind og sætte op. Hvis det er et nyt plugin, I installeret, så har owneren som udgangspunkt altid rettigheder til alt omkring det nye plugin. Hvorimod jeres admins ikke har det. For de har ikke den her rettighed. Og der er det altså vigtigt, at man også går ind og siger, hvad for nogle rettigheder skal mine admins have? Øhm, typisk skal de jo også have rigtig mange rettigheder. Hvis man vil have, at de skal have samme rettigheder som owneren, men bare skal have et andet tag, så kan man jo også bare sige, at de skal have den her stjerne-permission. Så kan de også det hele, men de har bare en anden titel, som hedder Admin, hvis man bare vil skille det ad på den måde. Jeg tror egentlig, at øh, det var en del omkring det her. Øh, der er ikke så meget i det. I skal bare huske at kigge på Permissions på de forskellige plugins, I installerer. Vi kan prøve lige at se in-game, hvordan det virker. Jeg ved ikke, om der er en hjælp til Group Manager herinde. Jeg, jeg linker lige. Jeg har et udmærket link til de kommandoer forskellige kommandoer, der er i Group Manager. Hvordan man kan adde forskellige ting. Det smider jeg lige i et link ned i beskrivelsen. Der er sådan en lang liste, hvor man, øhm, hvor man kan se det. Hvis vi nu lige prøver at starte serveren en gang her. Nu skulle jeg jo gerne være stå med rød skrift, eller hvad, ved jeg, jeg ved ikke engang, hvad vi har gjort med owneren, hvad farve der stod der. Men der skulle i hvert fald gerne være noget farve på. Øhm, så er det lige Minecraft op en gang. Og vi også ved at gå lidt over tid her. Så er det. De forskellige kommandoer i gruppen, som sagt, så kig på det her link, der er nede i beskrivelsen. Øhm. Hvad så Jeg har ikke sat den op. Jo, jeg har. Vi laver lige direct connect. Men DR, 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 Hvad er nu standard på den hedder? Det er, det er, det er. 2, 5, 5, 6. Hvad er det nu, da jeg helt husker dårligt, du? Sådan der. Nej. Det var det ikke. Vi prøver localhost Sådan Super Anyway Nå Nu skulle jeg Yes, jeg står med rød skrift, og det er fordi den her gang, modsat før, da vi var inde og testede, der havde jeg ikke skrevet mig selv i, ind i permission-filen. Så selvom jeg var op, kan man sige, så havde den ikke nogen farve. Nu har den den farve, som nu er sat op inde i den her permission-fil. Hvis jeg har en øh, bruger inde, når en bruger logger ind på serveren første gang, så kan jeg vælge at skifte ham over i en anden gruppe. Uh, det har jeg jo måske lidt svært at vise lige nu. Jeg kan, men hvis jeg nu hvis jeg forestiller os, at der er logget en uh, bruger ind, der hedder Jens, så kan man altså manu-at ham. Uh, groupmanager er sat op. Der er rigtig mange kommandoer i groupmanager også. Som udgangspunkt, så er det sådan, at uh, altså man det står bare for det her groupmanager. U står for user. Så det vil sige, manu. Det betyder, at du styrer groupmanager på userbasis. At betyder, at du tilføjer. Og så skriver man brugernavnet Jens, for eksempel, og så siger man, at han skal være bilder. Så det vil sige, her, der fortæller jeg den, at øh, jeg gerne vil tilføje Jens til Builder-gruppen, og øh, det vil den så bare gøre. Jeg kunne også vælge at skrive øh, Manu, ja, altså ja, der er ikke nogen grund til at bruge Dell. Øh, man kan også adde den anden vej, hvis man vil demote nogen, hvis man vil hive dem ned i rang, så kan man bare skrive Manu af også, og så hive dem ned i den rang, man gerne vil have. Øh, man kan også add en permission, den der hedder Manu add P. Det betyder P for permission. Der kan man add en permission til en user, fordi der står U. Altså U står for user, P står for permission. Så kan jeg sige, at øh, ham her Jens, han skal have den permission, der hedder Essentials øh, Item. Så får han den. Så bliver den addet til den her user, kun den her user. Jeg kan også sige, i stedet for, hvis det er en gruppe, jeg vil add den til, at i stedet for at gå ind og skrive i config-filen, som vi var inde før, kan jeg godt gøre det hele in-game så hedder den mang, m for group, at og p, så er jeg en, permission til den gruppe, og hvis du siger, det var billedergruppen. og så er jeg den, der hedder essentials .gif. og så står der nede, at jeg har addet den her, og det, skrev jeg, jeg har stadig det forkert til den opmærksomme bruger, og det betyder, at den ikke virker. Så det skal man huske at stave den rigtigt. Mange permissions er også case sensitive, så det vil sige, at store små bogstaver skiller den mellem, så hvis du har skrevet et enkelt bogstav, med enten forkert stort eller småt bogstav, så virker den ikke. Men det er vigtigt at huske på, også på samme måde kan man fjerne. del p, det betyder at fjerne en permission. G for gruppe og p for permission. Der kan jeg så fjerne den her igen, fordi nu stav jeg den jo forkert. Så fjerner vi den lige igen. Woopsie, åh. det er fordi jeg skal ikke skrive, jeg skal, jeg skal skrive bildergruppen først og så skal jeg skrive permission bagefter øhm. sådan sådan fjerner den der permission øhm. ja, på samme måde der er rigtig mange kommandoer som udgangspunkt de fleste det er bare den her manu at man, hvor man er user til en rang det er den allervigtigste øhm, og så får de jo bare den her rang og bliver skrevet ind i user filen Ellers er der ikke så meget andet de fleste af jer kommer at bruge til at bruge men kig på den her det er link der er i beskrivelsen til en liste over os, de samlede group manager kommandoer og ellers må I selvfølgelig spørge men igen jeg har ikke mulighed for at sidde og give jer en komplet øh, vejledning over øh, YouTube beskeder om hvordan group manager fungerer og hvad for nogle øh, kommandoer der gør hvad så det skal være nogle konkrete spørgsmål jeg må hellere stoppe nu eller den her inden den her bliver alt for lang Næste gang kommer vi til at kigge. Ja, vi tager lidt flere af de her kommandoer op næste gang, tror jeg. Fordi vi kommer til at lige at kigge, hvordan Essentials fungerer i en game. Hvordan man gør mange tingene. Hvordan man kan sætte tingene op og bruge de forskellige kommandoer. Så det var alt for mig den her gang. Jeg håber, du kunne bruge del 3 til noget. Og husk at klikke på noteringerne, hvis du vil tilbage til del 2 eller se nogle af de andre videoer. Og synes jeg lige godt om, hvis du kunne lide videoen. Og subscribe selvfølgelig, hvis du ikke allerede har gjort det. I skal have mange tak fordi I kiggede med. Hej hej.